Hvad er en morfar? En far til en mor. Han leger sammen med mig, og så gør sådan en sjove ting. Snooki, Rockbær eller Scheishaus. Kært barn har jo mange navne, som sagt. Snooki modsat. Er så modsat. Hver gang Danmark spiller, så holder du altid med dit andet hold. Min politisk ukorrekte onkel. Du har altid været god for godt og højt humør. Hvor gammel tror I morfar han er? 20. 20 år gammel. Hvad tror du, Markus? 8 år gammel. Tillykke med de 70 år. Tillykke med de 70 år. Jeg vil ønske Frank tillykke med de 70 år. Vi glæder os til at komme og hilse på dig. Hvad tænker I, man skal gøre for at blive lige så gammel som morfar? Det arbejder rigtig hårdt. Nogle gange ligger han bare på sin fan. Tak for alle de gode minder, selvom du altid har været på sofaen og sovet. Der skulle han altid have en øl og en spegepølse med. Og så sagde han, nu er det ikke længe, for han får hovedet nede i bordet. Og så har han ikke spist spegepølsemaden. Men han kunne så godt lide spegepølsemaden. Hvorfor elsker I morfar? Fordi han er sød. Er der nogle ting, han gør, som du rigtig godt kan lide? Hvad er det? Det giver slik. Når man lærer dig at kende, så lærer man også en tid af et meget kærligt og loyalt menneske. En periode, der var jeg meget op hos Connie og Frank i Bjergbro. Og der ville han altid stå tidligt op og lave røræg til mig. Der har været så meget godt, du har gjort for os alle sammen igennem tiden, så det er der evigt taknemmelig for. Mange fantastiske fisketure. Jeg var med som lille bitte, og jeg havde sikkert været pisseirriterende. Var med på en hike, og det var en fantastisk oplevelse, som jeg stadig kan huske. Stort tillykke, morfar. Stort tillykke, morfar. Hej Frank, tillykke med fødselsdagen. Stort tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen. Jeg håber, du får en god dag. Stort tillykke med fødselsdagen. Tillykke! Jo, tillykke, bror mand. Du har sgu været en hård banan at komme igennem. Så fortsat god fødselsdag.